jelly bean at tage sig af. Jeg vil vise hende mit værelse. Jeg vil have, hun møder min bamse. Jeg vil holde teselskab med hende. Jeg vil se, om hun kan lide jordbær. Jeg vil læse en historie for hende. Hvem man vil vinde lotteriet i dag? Vi venter og venter. Kan ikke blive spændter. Hvem vinder mån? Det er JJ! Ja! Yeah! Det er klassens kæledyr. Hun hedder Jelly Bean. Hun er så sød og blød. Hun piver er så fin. Klassens kæledyr, hun hedder Jelly Bean. Med fire putter små, hun får mig til at grine. Har du mødt vores hamster? Hun løber rundt og rundt, ruller rundt og rundt. Ja, hun ruller og ruller, ruller og ruller. Ruller rundt og rundt. Det er klassens kæledyr. Hun hedder Jelly Bean. Hun er så sød og blød. Hun piver er så fin. Det er klassens kæledyr. Hun hedder Jelly Bean. Med fire putter små. Hun får mig til at grine. Jelly Bean. Hun er så sød og blød. Hun piver er så fin. Det er klassens kæledyr. Hun hedder Jelly Bean. Med fire putter små. Hun får mig til at grine. Jelly Bean er væk.